Vi fik lavet nyt badeværelse, fordi vores gulvfliser var revnet, og vores badeværelse var så gammel, at det var ikke vådrumssikret. Vores toilet var gulvmonteret, og det stod ca. 20 cm fra bagvæggen, hvilket betyder, at vi tog bad hen over toilettet, og det var noget, vi rigtig gerne ville have lavet om på. Det var faktisk håndværkerne, der anbefalede os at tage ud til bad og fliser, fordi de bare har det største udvalg inden for fliser og materialer og tilbehør til badeværelser. Jamen, det var helt vildt fedt at komme ud til bad og fliser, fordi vi kunne egentlig gå lige så stille og kigge på deres udstilling og blive inspireret, og samtidig så kunne vi så hive fat i nogle medarbejdere, hvis vi havde nogle spørgsmål til de forskellige ting. På vores nye badeværelse har vi fået skilt vores toilet og bad fra hinanden. Vi har fået alle rør ind i væggen, og vi har fået toilettet op at hænge. Vi er rigtig glade for det færdige resultat. Det er simpelthen så skønt at gå ud på badeværelset nu, og vi har lyst til at bruge mere tid derude.